Marie Tungebær er the grand old lady hos friserne i Nordfriesland. I Sydslesvig findes der jo ikke kun et dansk mindretal, der findes også et frisisk mindretal, som tæller omkring 10.000 mennesker. Friserne har helt deres eget sprog, eller rettere sagt deres egne sprog, fordi de frisiske sprog findes i flere forskellige variationer i området, alt efter om det er på fastlandet, man taler det, eller på øerne Før, eller på Sild. Marie Tongeberg var i mange år formand for Frisk Forening, som er frisernes kulturpolitiske forening. Så har hun i mere end tre årtier været skoleleder på Den Dansk Frisiske Skole i Rigsum Lindholm, hvor hun blandt andet indførte frisisk som undervisningssprog. Hun har skrevet flere bøger på frisisk og også oversat bøger fra andre sprog til frisisk. Blandt andet Emil fra Lønneberg, som hun fik en direkte og personlig tilladelse til at oversætte fra Astrid Lindgren. Vi er taget til øen Sild for at uh, snakke med Marie Tungeberg. Den 8. oktober 2024 fylder hun nemlig 100 år. Næsten 100 år som friser. Hvordan har det været? Et stort spørgsmål. Hvordan har det været? Det har været, ja, det har været et liv med mange ingredienser hvad, man kan, ikke, kan man ikke stoppe i 100 år meget, ikke? Naturligvis ungdom, ud, krigen, krigen, efter krigstiden, ud i verden, søge plads, hvad skal jeg leve med, hvad vil jeg med mit liv? Ja, og ja. hvad vil jeg med, mit liv? Jeg har jo set efter krigen, hvor meget det kan gå i stykker, også kulturelt. Og når øh, øh, og, og, og man er ung, så spørger man sig jo ofte, eller sommertider, hvad vil jeg med mit liv? Så kunne jeg nok godt nok se, at jeg skulle begynde at bygge lidt op. Øh, Friesland. Mosesmål, Og måske også skabe noget. Øh, jeg har lært øh, på gården, at man kan lave noget. Ja kommer fra en gård, hvor det var meget liv. Jeg havde en meget aktiv far og en aktiv mor. Så uh, på den måde tænkte jeg, du kan bruge in, i dette tilfælde mest åndelige kræfter for at skabe sikkert, for at sikre uh, Nord- og Friesland, eller overhovedet Frieslands fremtid, men også gøre noget med sproget. Og, og uh, at jeg ikke haft nogen skoler, men det vidste jeg godt nok uh, i såkaldte Vestfrisland, i det nederlandske. <coughs> Mange siger hollandske, men det ville det vil frise der ikke høre i den nederlandske Holland, uh, uh, Friesland. Uh, I Nederland. Det, fandtes jo skoler. Og der tog jeg også et forbillede. Og så blev jeg enig med dansk skoleforening, eller skoleforeningen måtte blive enig med mig, at jeg begyndte først som vanderlærer. Og det var et, et meget krævende arbejde at gå, cykle fra den ene skole til den anden, og det skulle vi jo skrive noget. Vi havde ikke nogen lærebøger. vi havde heller ingenting, da vi begyndte. Vi havde forstanden om munden og den gode vilje. Hvad vil det sige at være friser? Der er, helt, der er mange i Danmark, der slet ikke ved, hvad, hvad det vil sige at være friser. Også i Tyskland. Ja, så kan jeg også spørge, hvad vil det sige at være dansker? Vi har været, vi har siddet der i, i, i tusinder af år, og, og vi har det som, øh, som øh, udtegnet, skal, som det som øh, ja, præsentere et folk. Vi er et eget sprog, et eget sprog. Vi har der egne dialekter og en hel del. Og vi har en egen historie, også tusind år historie. Desuden har vi til en del også skabt vores land, hvor vi, hvor en del af os sidder på kogene. Det har engang været hver havet og længere tilbage har det også været et land, for Vesterhavet har jo, jo rivet store stykker. Det var ikke noget med, med beskyttelse af landet. Altså, når Vesterhavet var større, eller havde mere magt, en frisende indsats for at beskytte landet, så var Vesterhavet den overgang herre. Men vi har jo, vi, og jeg kan identificere, identificerer mig med min fortid. Vi har jo altid svært i kamp med vær, vind og vand. Ja. Og så er det jo et område med flere sprog. Du er vokset op med, med flere sprog. Det er, rent, er ganske fantastisk, at det må være en del af vores gener. At vi kan omgå sig. Vi sidder jo med mange dialekter. Jeg kan lige regne op. Føre Amrum. En sil er analys, Så findes øh, øh, hallige, så er øh, øh frisk, er en dialekt for sig, moringer, så har vi gosherrer, der havde vi flere. Ja, øh, på den måde individualist, men samtidig har vi kunnet omgås med sprog. Æh, for jeg husker min mor, som ikke havde en, ikke nogen akademisk uddannelse, men hun kom fra, kun hun komme og hoppe fra det ene sprog til det andet, når vi havde gæster, en gård, en større gård? Øh, øh, så tænkte hun hen de øh, respektive personer, altså på deres egen dialekt. Og det kan jeg huske som en lille nummer. Jeg eneste barn var eneste barn og jeg, på gården. Hun beundrede hende. Hvordan kunne hun bare hoppe fra det ene sprog til det andet? Men Klart. Når man er det fra barns ben vant til, så er den en selvfølgelig, ikke? Og oven i det, der kommer så også, at uh, i Nordfrisland mange steder, uh, bliver der også både talt plat højtysk, høj uh, sønderjysk og dansk uh, oven i, uh, i de frisiske sprog. Uh, fastland var, uh, var en gennemgangsland. Der kom vi, og ja, hvor skulle man, de handlede jo også, friserne handlede med kvæg kvæk, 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 øh, var jo en øh, for, øh, for, for, syd, for, for, Tyskland, industriområdet, var det jo vigtigt at have kød, og her kunne produceres kød, kød og korn. Og Marsken er jo et fortrinligt område for Vedeland. Vedeland. Tør du sige, hvor det frisiske er hende om 100 år? Spørger du om fremtid, Ja. Yeah. <laughs> Så regner du med, at jeg er en profet. Yes. Ja, ja, det kan jeg. Ja, oh, det aner jeg ikke, men jeg håber og regner med, vi har jo eksisteret under hårde betingelser, kan man sige, for vi havde de, de større naboer rundt omkring. Mm, nu er, har man jo i hvert fald kan man udbygge sin egen øh, selvbevidsthed, også ved bygger og historier og, og etc. Cetera, et cetera. Jeg håber, at man har så meget intellektuel nysgerrighed og selvbevidsthed, at man stadigvæk er kulturelt velgående her i Friesland. Du har udgivet flere bøger på frisisk, også oversat fra andre sprog til frisisk. Hvad er det, der har drevet dig til at gøre det? Ja, jeg selvfølgelig har jeg også kunnet skrive frisisk, men altså, det har interesseret mig at bringe den brugede verden også ind i, i frisisk ja, kultur, kan man sige, eller, eller bogverdenen. Og jeg har også selvfølgelig skrevet en hel del, for eksempel, vi, hvad var vores, hvad skal man sige, boligkulturelle baggrund? Det var savn, friskesavn, og der har vi jo mange af. Du er vokset op i urolige tider i Tyskland i ja. 20'erne og i 30'erne og har, har gennemlevet seks år med verdenskrig. Og efter 45 der levede du i Tyskland, som skulle starte helt forfra. Hvad er dit håb for fremtiden for dine børnebørn i en tid, hvor, hvor der sker store forandringer med klimaet og, og hvor der er ufred i verden lige nu? Ja, jeg håber, at det er der det. der hvad for jer, der en steg finde. wil je te hussen, dan voor akenmanche, want voor ook een, een vrouw wel, schijf ik van een huize en je beide een huize as, en ze een kosten vooral begrepen en als ze liever weet ook een vrouw heerin en kost ook weer naar te komen. Dan dan akenmanche, want ook alweer, weer dat want we gissen rot een vrouw gewenst, ook weer naar al komen.